Jeg vil gerne vise jer min nye færdsko fra Vejtværk. Rigtig lækker færdsko i blødt materiale, der er behageligt at gå i. I sålen der er der skruehuller, så man kan skrue fodboldstøvleknopper i. Meget kraftig beslag til at montere klovene i. Her er der monteret kronvildtklove i, men selv råvildtklove vil komme til at sidde rigtig godt. Der er forskellige monteringer. Der er den traditionelle, som vi ser på de rustfri færdsko, hvor man skruer fast med vingemøtrikker. Så har den her den fine finesse, at her midt på, der sidder der to små skruer, som man med en lille nøgle kan spænde ind. Og så sidder kloven bare rigtig godt fast, og den bryder sig ikke. Ved siden af det, der er der et ganske almindeligt spændbånd, som holder kloven nedenunder, så man kan skubbe den op og sætte spændbåndet lige over bikloven, hvis man får dem med. Så kan man spænde med en nøgle, som faktisk følger med. Lige siden, når man går, så får man aftryk af både kloven og biklovene. Rigtig gode. Stabile. Spændes på med remmen, let og elegant. Jeg har skåret remmen af, så den ikke er for lang. Brændt den i enden. Virkelig et par lækre færdsko.